Må man gerne have sex og ægteskab som kristen? Ja, det er, altså nu spørger du inden for folkekirken. Ja. Det er der ikke nogen specielle, hvad skal man sige? Altså, moralen er fleksibel, eller den udvikler sig jo hele tiden. For 100 år siden måtte man det ikke i sådan borgerligt. Jeg mener ikke, at det er et afgørende punkt. Nej. Det er et afgørende punkt, om de har en respektfuld kærlighedsforhold, om de har gode, venlige relationer, om de har det godt og gør godt over for andre. Men der er kristne, som mener, at det er forkert med sex for ægteskab. Og det er der også i folkekirken. Altså, så der er, altså, der er en stor spændvidde. Hvorfor er det, at man ikke må spise svin? Fordi det må man jo heller ikke inden for jødedom. Ja, men jeg mener faktisk, det er en kombination af flere ting. Jeg tror, det har noget med dyrenes egenskaber at gøre. Ja. Og så tror jeg også, det har noget at gøre med, at sundhed, generelt sundhed, at der er nogle dyr, som er mere usunde at spise end andre. Og generelt så var profeten selv, han afstod, jeg tror, det var meget, meget få måltider, han havde, hvor han spiste kød. Ja. Så han var sådan set en vegetar. En af mine teorier har også været, at det er svært, fordi vi tror på, at blod skal helt ud af ja. Dyret. Og det er svært at få blod ud af for eksempel svin, fordi at det er svært at lokalisere deres halspulsår. Og det går en af mine teorier ud på. Jeg har ikke helt videnskabeligt belæg på det. Jeg skal lige læse mere videre på det. Men det tror jeg også er en af grundene til det, at for at noget skal være halal, skal alt blod kom ud af en kroppen. Bestemt måde. Ja. Du spiser kosher. Det gør jeg. Og hvad betyder det at spise kosher? Det er ligesom halal, men bare på steroider. Det er ligesom, kosher er ligesom halal, ja. Men bare meget, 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 meget mere. Vil dine børn for eksempel på en almindelig institution spise? Nej. Almindelig mad? Nej, vi kan ikke spise, fordi vi kan ikke spise mad, som er lavet i samme gryder, hvor man har lavet ikke kosher mad. Så det er ikke engang fordi, at det skal være halal? Det handler om gryderne? Det handler om gryderne. Det handler, vi må ikke blande mælk og kød. Så jeg siger, det er det samme, men bare meget, meget, må meget I ikke mere. Blande mælk og kød sammen? Nej. What? Ja. Er det det, der gør, at det er kosher? Det er en af de regler. Så det handler både med de rigtige dyr og den rigtige slagtemetode. Jeg er selv vegetar, så det gør det meget nemmere for dig. Ja, det blev jeg for 3 år siden. Var det derfor, du valgte det? Nej, jeg blev det på grund af miljøårsager. Men, er det din kamp? Er det miljøet? Det er en af de kampe. Kampet for at få mig fordøjet, for at man skal have plads for alle. Jeg tror, alle de kampe, vi har lige nu, for at hjælpe alle de mennesker, vi kan. Hvad er forskellen mellem en praktiserende kristen og en ekstremist? Ja, man kan jo godt være ekstremist og kristen. Ja, det er jeg bange for, man kan. Altså, eller det kan man ikke kan. Bare være religiøs, men, og så ikke være ekstrem? Jo. Altså, langt de fleste, både muslimer, jøder, og kristne og hinduer og alle mulige andre, er jo ikke ekstremister. Nej. Det er jo ikke religionen i sig selv, der gør folk til ekstremister. Hvorfor er det så, der har været så mange krige på baggrund af religion? Ja, men det viser sig jo også, at religion bliver brugt til at legitimere konflikter, som blusser op. Fordi du kan finde lige så mange eksempler på, at folk lever fredeligt sammen. Men når der så bliver konflikt, ja, så bruger man religionen. Fordi på samme måde kan du jo sige, at der er jo også konflikter på grund af nationalitet. Ja. Og på grund af alle mulige andre forskelle mellem mennesker. Etnicitet, hvad det måtte være. Ikke? Ting, som bare ligger tæt på hjertet, og som derfor kan bruges til ligesom at flamme had op. Ikke? Ja. At sige, de andre, de er simpelthen nogle skiderikker. Og banner du? Skiderik, det er der ikke banord. Er det? Du har grimt ord, men du har ikke banord. Hvad er dit yndlingsbanord, hvis du banner? Det vil jeg ikke sige. Det er det. Hvorfor må man ikke drikke inden for islam? Alt det, som forvrænger vores sanser, således at vi ikke er i stand til at tænke klart og være os selv, det er noget, der forbydes. Det kan være ludomani, det kan være alkohol, stoffer, gamble. Ja, det må man ikke. Men der er så undtagelser. For eksempel må man gerne bruge alkohol til medicinske forsøg og behandlinger osv. Og selv svinekød i medicinske behandlinger, hvis man ikke kan finde andet. Ja. Så der er undtagelser til alt, men generelt jo, altså det er ikke noget, som altså Koranen tager afstand fra alkohol og fra alkoholens brug. Er kvinder undertrykte i islam? Det skal man spørge kvinderne om, jo.
Men når du som en lært, der har læst Koranen, og som formidler Koranen, og hvis der er en mand, han kommer og stiller dig nogle spørgsmål i forhold til kvinder, vil du så mene i din verden, i dit perspektiv, i din moské, hvor ser du kvinder? Er de på lige fod som med mænd? Nej, jeg synes, at der er i muslimske kultur store problemer med, er der det? Med at, ja, at kvinderne skal have større rettigheder. Jeg kender nogen, som ikke vil sende deres kvinder på arbejdsmarkedet, eller at de skal ud og læse. Også her i Danmark, og det synes jeg er ærgerligt og synd. Det er jo ikke så længe siden, man brugte kristendommen til at fortælle, hvorfor kvinder skulle blive hjemme ved kødgryderne, og hvorfor kvinders opgaver var hjemme. Altså, det kan du lige så godt bruge kristendommen til. Det bliver den også brugt til. Gør den det? Altså, ja, den dag i dag? Ja, som ikke lige her, eller ikke lige der, hvor ikke det, i den kirke. Nej. Ja. Tilhører, men det bliver den der mange steder, og det er jo det. Og altså, i sekulær kultur, ikke? Du kan da sagtens finde skriftsteder, som kan begrunde det, og du kan finde skriftsteder, som kan begrunde noget andet, og jeg går ud fra, at det er noget sådan cirka det samme, både i islam og i jødedom, at religion både kan bruges til at, hvad skal man sige, holde folk nede, og til at befri. Men er det ikke svært at komme ind i det jødiske trosamfund, tænker jeg, udefra. Så når vi taler om konvertering til jødedom, først og fremmest er det ikke noget, vi anbefaler. Nej. Vi tror på, at mennesker er skabt det rigtige sted. Og det er jeg nødt til at sige, jeg er også ærlig, at liv som religiøs jøde, de fleste jøder er ikke religiøse, men at liv som religiøs jøde er noget, som er enormt besværligt. Enormt kørende for en, som er opvokset i Danmark med en helt anden forståelse, både af tradition, regler, hvad betyder det at leve efter sådan livsregler. Vi har ikke 10 bud, vi har 613 bud. Mm. 613 bud? Ja, og det er kun de overordnede. Vi har mange flere, når det går til detaljer. Det er enormt krævende og omfattende at leve som en religiøs jøde. Og det er noget, jeg siger til dem. I er ikke født med det. I er ikke forpligtet. Nej. Så hvorfor har I brug for det? Man kan godt komme til jødedom. Men det er bare sværere at komme ind. Og det er en lang proces. Hvorfor er det, at man har skrevet så mange nye testamenter? Det forstår jeg overhovedet ikke. Jeg tror, det er alt for meget allerede i den første. Men der var nødt til at komme fortsættelse. Det er toeren. Ja, men det har vi ikke i vores mundtlige tårer. Nej, men der er jo kun ét nye testamenter. Vi har træerne, ikke? Det slutter det hele. Det slutter det hele. Ja. Det er den, der ligesom er den afsluttende. Nej, men træerne er altid det værste. Så andet er allerede så kedeligt. Men alle ved, at den første film... Ja. I den første film var der overhovedet ikke en forestilling på nummer 2 og 3. Toren, som faktisk afslører meningen. Tror I på himmel og helvede? Jeg tror på Gud. Og jeg tror, at Guds vilje er at frelse mennesker fra helvede. Og det er derfor, at Kristus overhovedet kom. Så det er det, jeg tror. Jeg tror på himmel og helvede. Jeg tror på en barmhjertig Gud, som ønsker os det bedste. Og hvor hans barmhjertighed vil overøses os alle sammen på den yderste dag. Ja, ja. Det er et godt spørgsmål. Jeg tror, du skal spørge mig, efter jeg dør. jeg ringer dig lige op. Jeg vil helst forholde mig til det, jeg ved, og ikke det, jeg skal tro på. Men er det ikke... Vi tror på et eller andet efter livet, men vi bruger ikke så meget tid på at diskutere præcis, hvad det er, fordi der er ingen, som har kommet tilbage til at fortælle. Det kan være, at vi mødes, og så kan sige, hvad sagde jeg? Mm. Ja. Må man gerne blive gift på tværs af sin religion? På tværs af religioner? Ja. Det må man gerne inden for kristendom. Det er... Ifølge jødiske lærdom er det forbudt, men selvfølgelig de fleste jøder gør det. De spørger ikke rabbinerne om, hvem er det, de bliver forelsket med eller ej. Og det kan de godt, og det skal de få lov til i det danske samfund. Jeg tror, det giver mange, mange udfordringer. Hvorfor? Fordi i forvejen er det vanskeligt bare at skabe et familie med en mand og en kvinde, eller... Mm. To mænd eller to kvinder, ja. Er i forvejen enormt besværligt. Når man også blander sådan nogle spørgsmål om, hvordan vi opdrager vores børn efter den religiøse overbevisning og så videre. Det er ikke noget, jeg anbefaler. Så du mener, at lige børn leger bedst? At hvad? Det er ordsprog. Ja, men det kender jeg ikke. Det er noget, så det vil jeg ikke? Lidt dårlig dans, jeg kan ikke få. Hvad betyder det? Det betyder bare, at dem, der ligner hinanden, har det bedst sammen. Overhovedet ikke. Overhovedet ikke? Nej, når man skaber en familie, så skaber man på
på mange måder det vigtigste ting i en familie handler om den næste generation, og hvordan er det, du ønsker, hvad slags børn er det, du ønsker at opdrage. Mm. Og når man bringer det ind i en tværs religiøs par, er det ikke nemt. Nej. Man bringer endnu en konflikt i noget, som er i forvejen kompliceret, når man skal enes om, denne slags kirke, det ikke kan fungere. Men det er meget, meget kompliceret. Hvad med inden for islam? Det må vi tage til de næste ture. Det bliver en lang, lang svar. Er det rigtigt? Det fungerer ikke på YouTube. Det skal være hurtigt. En ting, I gerne vil sige, som er jeres budskab, hver især, hvad er jeres budskab, hvad I gerne, I vil gerne gøre for en bedre verden? Så tror jeg, jeg vil sige, som Navid sagde, at tal med hinanden. Tal med hinanden. Jeg vil sige, at man skal ikke være bange. Mm-hmm. Sandelig er Gud sammen med de tålmodige. Ja. Hos Navid er det altid kompliceret. Vi skal være tålmodige, vi skal være taknemmelige over for de ting, vi har. Og så skal vi værdsætte, at vi lever i et land, som giver os så meget, og at vi kan give igen. Og det er helt i orden at give igen, også som muslim. Og at danske muslimer er lige så integreret og lige så gode samfundsborgere som alle mulige andre. Og så synes jeg også, det er vigtigt at sige til, som vi er inde på, er vigtigt at bygge bro og arbejde med det. Det er noget, som kræver tid og ressourcer. Og håb. Ja. Og håb. Der er altid en, der skal have det sidste ord. Og det får biskoppen. Det får biskoppen vores kvindelige biskop. Det var kun et lille et. Det var kun et. Oh, det er meget vigtigt. Meget vigtigt. Så vil jeg simpelthen bare sige, at det har været en kæmpe, kæmpe, kæmpe fornøjelse at have jer med. Jeg synes faktisk også, det har været sjovt med jeres forskellige måder at fortælle jeres historier på. Og håber alt det bedste. For jer tre lærte, jeg ved ikke, hvad man siger. Gå med fred, eller hvad er det, man plejer at sige? Det er godt, gå med fred. Gå med fred, brødre og søskende. Ja. Tusind tak for jeres selv store, tak. Store bidrag, og tak fordi I vil være med. Og tak for selv at tak. Tusind tak. Jeg tager min taske om. Salam alaikum. Alaikum salam. Okay, Henning, så tager vi os lige rundt om blokken.